Hej, jeg vil fortælle lidt om den daglige vedligeholdelse på jeres gulvvaskemaskine. Når I har vasket jeres gulve, skal I have tømt det snavsede vand af, og det gøres på den her måde. Tag snavsvandsslangen af, åbn låget, eventuelt klem slangen sammen, så kan I styre afløbet ned mod rist. Når det snavsede vand er tømt af, så skal beholderen rengøres. I skal sikre, at I kommer rundt i alle kanterne, eventuelt skyller filteret. Og når det er gjort, så er det vigtigt, at rummet omkring beholderen bliver tørret af. Ligeledes gummilisten, så har I altid et låg, der ligger tæt til beholderen, og I vil have fuld vakuum. Sørg for, at låget står åben, sådan så at beholderen kan tørre. I kontrollerer aftapningsslangen, at der ikke er urenhed omkring slange eller låg. Hvis der er, tørres det af, og låget sættes på plads på slangen igen. Kontroller, at det sidder helt tæt til, så I har fuld vakuum på maskinen, og sæt det tilbage i holderen. Aftør gummilisten, og slut af med at sætte maskinen til ladning. Så er den klar til den næste bruger. Det var så den daglige vedligeholdelse. Så har vi også noget, der hedder ugentlig vedligeholdelse. Tag selve sugeslangen ud. Kontroller, at rummet er rent. Afmonter den fra sugefoden. Og skyld slangen igennem. Og det skal gøres grundigt. Sæt den på plads i maskinen igen. Og næste punkt er så selve sugefoden. Sænk sugefoden. Afmonter de 2 gule fingermøtrikker. Hæv sugefoden igen og skub maskinen væk. Den bedste måde at rengøre sugefoden er med en opvaskebørste og vand, og det gøres således. Det var så den daglige og den ugentlige vedligeholdelse, og hvis det bliver gennemført, har I altid en maskine, der kører optimalt.